Vi står her med Mathias Gertsen, og Mathias kom jo til klubben i sidste sæson, men var så uheldig og løb ind i en skade i vores anden turneringskamp. Så Mathias, hvad er status nu, sådan på vej mod den første turneringskamp? Ja, den er god. Jeg har sådan set været med i det meste af opstarten. Stille og roligt til at starte med selvfølgelig. Der er meget fra at være klar, at ledbåndet egentlig er helet, og til så at gå ind, hvor der er kontakt til alle de ting, jeg kan styre på. Men lige nu, der træner jeg på lige fod med alle andre. Så det er gået over alle forventninger, faktisk. Ja, for det skulle jeg til at spørge dig om. Det virker som om, at du har ikke... Man kommer ikke nemt igennem sådan skade der, men alligevel så har du været sådan forskående for tilbagefald undervejs. Ja, der har ikke været noget som helst. Og som du også selv siger, ja, det er faktisk lidt overraskende, at der ikke har været noget i det. Jeg vil næsten gå så langt at sige, at jeg havde ondt de første 2-3 uger eller sådan noget, ellers har jeg ikke mærket noget til det siden. Så det har været et super forløb, og det er nok også derfor, jeg kan stå her allerede nu og være med, hvilket jeg slet ikke havde forventet. Og hvad så, hvis vi kigger på din sådan form nu og her i forhold til at deltage, også når vi går i gang her næste fredag? Det er sådan set bare op til træneren at vælge. Jeg er klar og er klar til at spille, så det står udelukkende ved trænerens valg. Hvis vi så kigger lidt på, hvor vi befinder os nu, lige under stregen i forhold til den der top 6, vi gerne vil med i. Hvordan ser du på vores muligheder? Vi har også fået et par nye folk ind, som jo også foruden dig skulle gerne være nogen, der kunne gå ind og forstærke holdet. Ja, helt sikkert. Vi har ikke sådan selv snakket målsætninger på holdet, og det havde vi måske også holdt internt alligevel. Men det første hurdle er jo at komme med i det her top 6. Så bliver alle kampen 6 points kampe, og alting kan ske, men vi er også realistiske. Jeg ved ikke engang, hvis jeg skal vælge, om der er 15 eller 20 point op, eller hvor meget det nu er. Og det er rigtig mange point. Men hvis ikke vi selv kan rykke op, så vil jeg i hvert fald personligt gerne være med til at præge, hvem der så rykker op. Om det så er, at vi tager point for nogle af dem, der rykker op. Det må vi jo så se, men jeg vil sige, at vi vil gøre en forskel. Og det første er at komme med i top 6, og så må vi ligesom tage den derfra. Og så er det måske også at bygge videre på den kulturændring, i hvert fald spilleændring, som vi lavede i sommers, klubben lavede i sommers, og lægge nogle grundsten til, hvordan det så kan blive efter sommerferien, hvis nu vi ikke, som det ser ud, at vi ikke rykker op, så må vi lægge de sten, der skal til, for at det kan blive en bedre sæson efter sommerferien. Så det er sådan lidt træls at stå og sige, at vi ikke kan rykke op. Vi kan sagtens rykke op, og det er det, vi går efter, men det ser også svært ud, det må man sgu også indrømme. Og hvis vi kigger sådan på, vi starter ud med en kamp op i Thisted og har nogle sådan, som jeg også sagde til Flint før, nogle lidt svære kampe, synes jeg, men som han siger, det er jo spørgsmålet om, hvad der er svært og ikke svært. Det er nok svært både at møde dem, der ligger ned hos os eller i toppen, så det er åbenbart ikke sådan lige det, I tænker, når I går ind til kampene. Nej, det er sådan, altså det bliver også sådan lidt klisché og lidt klassisk agtigt, at det er ligegyldigt, hvem vi møder, men det er rigtigt, vi skal møde. Så vidt jeg lige kan huske, jeg er Thisted, så i hvert fald Kolding og Næstved, der er rigtig gode mandskaber. Kolding, der har haft samme problemer, som vi har, men har en rigtig fin trup. Så ja, det er dem, Thisted og Barbrand, der kan aldrig huske nogensinde, når man spillede en god kamp. Så det skal nok blive svært ligegyldigt, hvad det er sikkert. Men Mathias, du er klar. Det er jo sådan det vigtigste for os, kan man sige. Og så kan du begynde at arbejde lidt for pengene nu her i den sidste del af sæsonen. Men ingen tvivl om, at det bliver rigtig, rigtig godt. Så pøj, pøj, og lad os håbe, du holder dig fri for skader. Og så får vi forhåbentlig et forrygende forår. Ja, det er jeg sikker på, at vi gør. Vi vil i hvert fald gøre vores for det. Det er klart. Tak for det her. Tak.